Det var et godt forslag, men vi skal have alle de her vers ind imellem. Dem skal man bare have overstået lidt hurtigt, så vi siger: Jeg gik mig over syg og Nytland. Er der ikke nogen af jer, der har et forslag? Hvad siger du? Klappeland, bliver der sagt. God idé. Okay, så siger vi. Vi elsker, når I klapper. Jeg gik på og næste land. Hvad siger du? Hvorfor land skal vi rejse til? Hoppeland, vi har været i Hoppeland. Jeg har et forslag, jeg kunne spørge jer om. Jeg spørger drengene først nu for eksempel. Hvad siger drenge? Skal vi tage en tur til Kysseland? Det var sådan en blandet modtagelse, jeg fik på den der, synes jeg. Så spørger jeg pigerne, skal vi tage til Kysseland? Mange piger, der siger ja heroppe. Okay. Jeg synes, I skal gribe fat i den første og bedste. Skal det gøre vi igen? Så jeg her, og så kysse lidt på ham.